Ja, godt. Nå, jeg skal sætte fokus på transitioner for etniske minoritetsunge. Men for at gøre det, så må vi sådan helt overordnet starte med at stille nogle spørgsmål. Hvordan kan vi tænke forskel ind i det hele taget i forhold til unges transitioner? Hvem er de etniske minoritetsunge, som vi taler om? Hvordan taler vi om dem i det hele taget? Kan man tale om, at der er særlige former for transitioner for etniske minoritetsunge, eller at deres transitioner ser ud på særlige måder? Og selvfølgelig også væsentligt, er der særlige former for kritiske øjeblikke, eller særlige former for udsatheder, eller særlige former for modsatrettede krav og forventninger, der retter sig mod etniske minoritetsunge i deres transitioner fra barn til ung til voksen? I Danmark er der lavet rigtig mange undersøgelser af, hvordan unge eller hvor unge rykker hen fra en livsfære til en anden. Og Preben præsenterede jo nogle af de her tal. Men der findes ikke så meget forskning i, hvad skal man sige, hvordan det er at være i de her mellemrum mellem livsfaser, altså i overgangene, i transitionerne mellem skole og uddannelse, ind i ægteskab, ind i parforhold, ind i et familieliv osv. Og særligt heller ikke i forhold til, hvordan det ser ud for etniske minoritetsunge. Hvad er egentlig på spil for den her gruppe unge? Så mit oplæg handler også til dels om at prøve at sætte nogle begreber på, hvordan vi kan tænke transitioner for etniske minoritetsunge. Hvad er det for nogle forskelle, der kan tænkes at gøre en forskel for den her gruppe? For sådan lige starte med at knytte an til det, Signe også sagde i sit tidligere oplæg, det her om det overordnede omkring transitioner, så for overhovedet kunne sige noget om nogen unges transitioner, så må vi altså tænke nogle komplekse relationer ind i det her. Vi kan for eksempel starte med at tænke ind nogle af de her begreber, som Signe præsenterede ind, aldersnormer, hvad er det, der forventes af en, man skal gøre i forhold til ens alder, timing, hvordan rammer man ligesom rigtigt eller ikke rigtigt i forhold til de her normer, tempo, er man hurtig eller langsom igennem uddannelsessystemet og igennem nogle af de her overgange, hvad er det for en rækkefølge, man ligesom, hvad skal man sige, ens livsbane tager forskellige hop i. Og hvordan er det, de her linked lives, hvordan er det, man i sine transitioner foretager nogle valg i relation til andre mennesker? Et eksempel på, hvordan aldersnormer og rækkefølge kan variere for etniske minoritetsunge og etnisk danske unge, er for eksempel i forhold til transitionen ind i ægteskab. Nogle kolleger på SFI har lavet et studie af, af det her med transitionen ind i ægteskab, og som viser, at etniske danske kvinders transitioner i en ægteskab består af det, de kalder mange ikke-sammenhængende og reversible begivenheder, hvor det i virkeligheden mest handler om det her med at få erfaringer. Og det sker så indtil de får deres første barn, og så bliver de derefter gift. Hvor man kan sige, at det her med at blive gift, det er ligesom det, der afslutter transitionen ind i sådan et i ægteskaber, eller hvad hedder det, ind i familielivet. I modsætning hertil, hvis man så kigger på de tyrkisk-danske kvinders transitioner, så er de ofte præget af begivenheder, der hænger tæt sammen, og som falder i en normativt sanktioneret rækkefølge, altså sådan en fast bestemt rækkefølge, som, hvad skal man sige, hvor man forsøger at leve op til nogle kulturelle normer. Først bliver man gift, det er altså det, der starter transitionen ind i familielivet. Man har sine første seksuelle erfaringer, så flytter man hjemmefra, og så får man børn. Og for de her tyrkisk danske kvinder, der ser den her transition, altså den flytter sig i hvad skal man sige, op i orden. Forstået på den måde, at fra i 1980'erne, der lå det her forløb i en tidligere alder for de tyrkisk danske kvinder, men nu rykker de nærmere og længere op i kvindernes alder, så de mere og mere ligner, hvad skal man sige, etnisk danske kvinders alder for familiedannelse. Men stadigvæk så følger de tyrkisk-danske kvinders transitioner en bestemt rækkefølge, og det er den samme rækkefølge. Men altså det her eksempel på forskel mellem etniske danske kvinders og etniske minoritetskvinders transitioner i en ægteskab, det sætter jo i høj grad spot på, hvordan køn, social klasse og etnicitet er vigtige faktorer i forhold til at se på, hvordan transitioner foregår.
Det er i særdeleshed vigtigt at se på, hvordan kombinationen af unges køn, klasse og etnicitet har indflydelse på dels hvilke forventninger, der rettes mod de unge, men også hvordan de unge træffer valg i de her overgange. Køn, klasse og etnicitet er det hele taget med til at sætte vilkårene for muligheder og begrænsninger i forhold til unges transitioner. Det er selvfølgelig en oplagt hypotese, altså, at udsatheder og kritiske øjeblikke også vil se forskelligt ud, når vi taler om en etnisk dansk direktør, der er der fra Rungsted, eller en uledsaget flygtningedreng fra Afghanistan, der med få års ophold i Danmark og familiebaggrund i landbrug. Og endelig så må vi også for at forstå unges transitioner kigge på, hvad det er for nogle sociale arenaer, man ligesom skal flytte sig ind i, og hvor mange af de beslutninger, som træffes, når man går i skole, de handler jo også om uddannelse, og om hvad er det for et arbejde, man vil have, forestillinger om i det hele taget, hvad det er for et liv, man godt vil have. Men i de her forskellige sociale arenaer, der gælder der forskellige normer, og der kræves forskellige kompetencer, både af social og økonomisk kapital, og der rettes forskellige forventninger imod unge og imod forskellige grupper af unge. Og endelig så er transitioner jo processer, der i høj grad handler om at udvikle og forme identitet og skabe særlige samfundspositioner. Men hvad er det for nogle unge, vi taler om, når vi ser på udfordringer og sårbarheder i transitioner for etniske minoritetsunge? Ser vi bredt for det, vi så kunne kalde etniske minoritetsunge? Så det er jo en stor gruppe unge, som er karakteriseret ved, som det ligger i betegnelsen, at have en anden etnicitet end majoritetsbefolkningen. De befinder sig altså i en minoritetsposition. Og i forhold til at træffe valg og opleve sig støttet igennem transitioner, så kan de her unge altså opleve sig det, man kalder andetgjorte. Altså det vil sige, at de per definition på en eller anden måde føler sig anderledes på den forkerte måde. Det kan skabe en form for fremmedgørelse, de kan føle sig sat udenfor, diskrimineret, og de kan opleve at møde modstand og måske negative forventninger i omgivelserne. Og det kan naturligvis i sig selv påvirke evnen til at navigere sikkert i og mellem danske institutioner og sfære. Og det kan i høj grad også påvirke deres aspirationer og ambitioner i forhold til, hvad det er for et liv, de ønsker. Hvis vi ser på gruppen af indvandrerunge, så vil det jo være unge, som selv er kommet til Danmark. Og med lovgivningen, som den har set ud den sidste række år, så vil det typisk være unge, der kommer som flygtninge. Men der kan jo så vise sig nogle andre udfordringer i forhold til transitioner. Nogle af dem har måske ikke levet så mange år i Danmark. Det kan give sproglige udfordringer. Udfordringer i forhold til at overføre kompetencer fra skole og uddannelse. Både sådan i konkret, formelt forstand, men også mere uformelt. Hvordan er det, man forstår og indgår i dansk skole- eller uddannelsessystem og på det danske arbejdsmarked også. Det kan også give udfordringer i forhold til kendskab til det danske samfund og sociale netværk i det danske samfund. Hvis vi ser på unge, som er efterkommere, så er de så typisk vokset op i Danmark, men med en anden kulturbaggrund i hjemmet. Og det kan også, og de her forældre, hvis man siger, den kulturbaggrund, de oplever i hjemmet, kan være mere eller mindre assimileret, akkultureret til den danske kontekst. Men forældrenes sociale forankring, den spiller selvfølgelig ind på, i hvilken udstrækning de kan være en støtte for de unge i forhold til deres proces med at forankre sig i uddannelse på arbejde. Og også, hvorvidt de unge identificerer sig som indenfor eller udenfor det man kunne kalde en dansk normalitet. Som Preben var lidt inde på, så har Danmarks Statistik i 2013, de har nogle tal, der viser, at på en lang række områder i forhold til beskæftigelse, uddannelse og offentlig forsørgelse, der ligner efterkommere af indvandrere, altså anden generationen af etniske minoriteter, ligner mere og mere den etnisk danske befolkning. Altså det vil sige, at anden generationen ligner mere de etniske danske unges højere uddannelse, højere grad af beskæftigelse og lavere grad af offentlig forsørgelse. Så anden generationen, det vi kalder efterkommere, de er altså i gang med at tilpasse sig, danske unges tal. Men de ligger jo stadigvæk på uddannelse og beskæftigelse langt lavere end etnisk danske unge.
Og så er der lige det her ene område, hvor de etniske minoritetsunge desværre, hvor efterkommerne faktisk er i gang med en lidt mindre begejstrende udvikling, nemlig på kriminalitetsområdet. De 20-29-årige etniske minoritetsunge efterkommere har en dobbelt så høj kriminalitet som indvandrerne og de etniske danske unge. Vi har været inde på det her med flygtninge, som også kan have sproglige, altså unge, der er kommet som flygtninge, kan have sproglige udfordringer, udfordringer i forhold til kompetencer og det her med kendskab til samfundet, men de kan jo også have nogle forskellige former for psykisk sårbarhed, der kan give nogle problemer i forhold til at navigere i det danske samfund. Og det er nogle sårbarheder, der også kan ligge i forældregenerationen. Nu er en Dorte læst højt af Yahya Hassans digte. Man kan måske tale om nogle hårdslående form for sårbarheder i hans forældregeneration. Ja. Jeg tror, jeg vil haste videre. Hvad vil det så sige at blive voksen? Det kan der også være forskellige kulturelle forestillinger om. I de fleste kulturer, der handler det at være voksen om ansvarliggørelse. Men hvordan og for hvad skal man påtage sig et ansvar? En af de måder, vi nogle gange skelner mellem det her med forskellige former for ansvarliggørelse, det er mellem individualistiske og kollektivistiske normer for voksendom og ansvarliggørelse. Altså mellem på den ene side en forestilling om, at man som ung primært eller helt udelukkende træffer valg med udgangspunkt i det, man selv ønsker og de behov, man selv har. Og så på den anden side, at man som ung skal træffe beslutninger omkring sit liv i fællesskab med forældrene og under hensyntagen til familiens behov og interesser mere bredt. På det her område, der kan etniske minoritetsunge befinde sig i et krydspres mellem forældrenes forventninger og så en majoritetskultur, hvor unge i høj grad ligesom står alene, og man kunne måske sige nogle gange også for alene, med nogle store beslutninger om, hvordan de skal forme deres eget liv. Og så er der naturligvis de politisk satte rammer, som i høj grad også ligesom definerer, hvad det er for nogle beslutninger unge gerne skulle tage. Og det er her, hvor det også bliver lidt paradoksalt, den her forestilling om, at unge i høj grad skal tage beslutninger helt selvstændigt ud fra helt egne ønsker og behov. Fordi der bliver i høj grad også sat nogle rammer, det bliver svært at beslutte sig ud af for unge. Et eksempel på forholdet mellem de her politiske rammer, der bliver sat for nogle transitionsmæssige valg, det er det her med ægteskab og 24-årsreglen. Hvordan 24-årsreglen og tilknytningskravet ligesom påvirker unge ægteskab. Hvornår de går ind i ægteskab. Og der viser en SFI-undersøgelse også, at på mindre end 2 årtier, der har etniske minoritetsunge udskudt brylluppet så meget, at deres ægteskaber snart matcher etniske danskers. Altså igen det her med, de bliver gift senere. Men reglerne, de her regler, har ikke haft indflydelse på, hvornår de starter uddannelse. Og der kan man så sige, det skaber så ligesom et tomrum, dels i vores viden om, hvad laver de her etniske minoritetsunge så i den periode, hvis ikke de går i gang med den uddannelse, som politikerne synes, de skulle bruge deres tid på, når de nu ikke skulle ind i ægteskab. Men måske skaber det også nogle reelle udfordringer for den her gruppe unge, at hvad er det så, de skal bruge de her år på? Ja, vi skal til at runde af. Kritiske øjeblikke for etniske minoritetsunge. Det handler også måske om nogle kulturelle normer, nogle modsatrettede forventninger, som kan udmøtte sig i manglende sociale eller kulturelle kompetencer i forhold til at lave overgangen, eller i at unge befinder sig i krydspres og måske kan blive handlingslammede. Det kan også udmønte sig i, at unge kan udvikle nogle, det man kunne kalde multikulturelle kompetencer, at de faktisk formår at kombinere majoritetssamfundets forventninger og så nogle af de forventninger, de oplever i familien. Men som Rob McDonald jo også ligesom lagde op til, så er det utrolig vigtigt, også når vi taler om etniske minoritetsunge, ikke kun at snakke om kulturforklaringer, eller tage udgangspunkt i dem, men også at tale om strukturelle barrierer, muligheder, strukturelle forhold i det hele taget. Altså om den unge får de nødvendige skolekompetencer for at kunne komme ind på en ungdomsuddannelse, om den unge kan få adgang til f.eks. en praktikplads, om den unge kan blive støttet undervejs i et uddannelsesforløb, så han eller hun ikke falder fra, om den unge har råd til at være på SU, hvis han eller hun er gift eller i et parforhold. Det fik vi jo også
ligesom vist med, den nye kontanthjælpsreform, at det kan blive et problem. Og så om der nogen får hjælp og støtte, for eksempel i nogle af de situationer, som noget forskning også viser, kan udgøre vendepunkter for etniske minoritets unge. Det kan være ved fængselsophold eller ved forældreskab. Om de der får hjælp og støtte til os at komme videre i livet på en god livsbane.